Søn invaderer Makedonien. Bor med rullepøtte, sådan er jeg god igen. Ja, er det far? Ja, den sovs kan jeg tydeligt huske. Ja, det er rigtigt. Det var en myretue, havde der i næsen i sin tid. Ja, det var krigen. Det var rigtig godt. Ja, far, det er god med dig. Ja, jeg ryger lige tobak her. Kan du have det rigtig hyggeligt. Vi ses nok, når vi skal have en ålemad sammen. Hej. Hej, far. Hvem snakker du med? Vandet! Æseløer! Søn for fanden! Det var en portion klistermærker, og du skal ikke... Du, Ole, hvad hedder julekalender på engelsk? Mange tak, herr Niels Bohr. Det er godt, du kan minde mig og søn om, at vi er venner. Det er rigtig godt. Så nu skal jeg i hvert fald ud og købe en ridderbog. Sådan. Hallo, er du der? Luk mig ind! Jeg skal købe alt muligt! Alt muligt dollars og kurser og babyporn! Hej fiskepinde! Og hvad med rucola-sandaler? Har I det? Nej. Kan jeg så få en Cosmopolitan? Nej. Hvad mener du egentlig med det? Når du hører denne lyd, skal du bladre om på næste side. Godt. Velkommen til mit livestream. Jeg vil gerne bede jer alle sammen om at være med til at bevare en behagelig tone i chatvinduet. Godt. Så skal man bare lige det her Barbados herovre. Forny sit abonnement med noget, alle mulige pebermynter og sådan noget. Tusind tak for handlen, Torsgaard Frederik Fetterlein. Du er bare alle tider. Nej. Hej far, velkommen tilbage fra Honningministeriet. Fik du købt dig en ridder? Kokslåsen! Nej,